Tag den anden. Det er godt. Jeg slår på den en gang, og så slår du på den. Nej, der er nogen, der laver brød! De er banditter, dem der, Magnus. De der små trolde. Vi tager dem. Hov, og den der også her. Og den der. Nu. Det er sejt. Magnus, hvor gammel er du? 4. 4 år. Magnus,